Jeg hedder Mathilde, og det vil jeg gerne fortælle om den her app. Den hedder TinyTab, og den er beregnet til din iPad. Jeg bruger den blandt andet til at lave quizzer og spil. Lad os bare komme i gang. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan I opretter jeres egen quiz. Det er egentlig ikke særlig svært. Det første jeg gør, det er bare at trykke på Create herop. Så giver den mig en hel masse muligheder. Jeg går bare hen og vælger Covers. Så vælger jeg den baggrund, jeg helst vil have, og så trykker jeg igen. Så herinde igen ligger der en hel masse forskellige. De fleste af dem er gratis, men der er et par stykker, som koster 8 kroner. Så går jeg hen og vælger den, der hedder Comic. Nu forstørrer jeg min taleboble, og nu vil jeg gerne have noget tekst på den. Der står allerede noget tekst, men det er ikke lige det, jeg vil have til at stå. Så nu går jeg bare ind og skriver quiz. Så rykker jeg den ind og forstørrer den. Så kan du trykke på den igen for at få muligheder for nye skrifttyper og andre farver. Jeg har valgt skrifttypen, der hedder Chalk Duster, og jeg vælger bare en fin lille farve derindfra. Så her trykker jeg på Add Activity. Så kommer jeg hen her, hvor jeg får en masse muligheder. Jeg vælger så at lave en ny, og jeg vil gerne lave et puslespil. Så ja, det jeg gør, det er, at jeg egentlig bare vælger en masse figurer og sætter dem på baggrunden. Der ligger selvfølgelig også nogle figurer, eller en baggrund i forvejen, du kan bruge, men jeg vælger bare at lave min egen. Så jeg rykker lidt rundt og forstørrer lidt og sådan. Og så her trykker jeg Add Activity igen. Nu trykker jeg så på den, der hedder Cut a Shape Puzzle, hvilket vil sige, at den skærer nogle figurer ud fra det, jeg tegner med mine fingre. Og den er ikke helt så præcis, som du nok kan se. Så laver jeg en ny her. Det vi gerne vil lave, det er det, der hedder et soundboard, som vi så i mit sidste spil. Så jeg vælger bare en baggrund, der ligger der i forvejen. Den her fine træbaggrund. Så går jeg op og trykker Add Activity igen. Det er altid der, du skal trykke, hvis du vil lave noget aktivitet på din baggrund. Så går jeg herind og trykker på den, som hedder Create a Soundboard. Det er det samme her, hvor man så skal tegne figurerne. Og nej, den er ikke særlig præcis. Så trykker jeg på Start Recording, når jeg er klar til at sige min lyd. Jeg vælger også at lave en lidt mindre en. Og en anden en. Her trykker jeg Done, og så skal jeg udfylde noget information om min quiz. Her vælger jeg så bare at beskrive den ved at skrive DigiPivi, meget enkelt. Du kan kun gemme din quiz, hvis du laver en profil inde på TinyTab, men det er heller ikke særlig svært. Du skal bare indtaste din e-mail og oprette en adgangskode. Nu kan man vælge kategori og ændre navnet. Nu er den i fuld gang med at gemme, og når den så er færdig med det, så ligger den inde på din profil.